Nu vil jeg lige vise, hvordan man henter en bog til sin iPad inde fra E17. Her har jeg fundet en tilfældig krimi, og det jeg gerne vil have, det er en e-bog, altså hvor jeg får teksten over, fordi på iPad'en kan jeg få en tekst læst højt. Det format, som er godt at hente i, uden at jeg kan forklare nærmere hvorfor, det hedder RTF uden indholdsfortegnelse. Det er det format, jeg tager. Jeg klikker på download, og så kan jeg se, at den lægger sig hernede. Det går meget hurtigt. Så den er faktisk allerede her. Jeg kan så også gå herover og se, vis alle downloads. Der får jeg mulighed for at kan se, at den har lagt sig under downloads, så hedder Vinterbyen. Nu ved jeg, at den er her, så kan jeg lukke det hele ned her. Og så går jeg ind i et program, jeg har hentet, et gratis program, der hedder Calibre. Det åbner jeg. Og herinde skal jeg så op og tilføje min nye bog. Jeg skal først have bogen flyttet herover i. Og den lå lige præcis her i mappen overførsler. Det er der, de automatisk kommer hen. Men Vinterbyen, og jeg siger åbn, og nu kan jeg se, at bogen den bliver tilføjet her. Nu er det sådan, at det format, som iPad'en kan læse, det er ikke et RTF-format. Så nu skal jeg have konverteret bogen til et andet format. Jeg vælger jo bare at konvertere den ene bog. Og her kan vi se, at det jeg putter ind i den her lille maskine, det er en RTF-fil. Og det jeg ved, jeg skal have ud for at kan læse den på iPad'en, det er en EPUB-fil. Og så siger jeg OK til det. Og nu kan jeg se hernede, at der bliver arbejdet på sagen. Det har den nu. Du kan se, der står 0 hernede. Men vi kan også se, at nu står der faktisk, at det findes i de to formater, både EPUB og RTF. Det er EPUB, jeg skal bruge, så jeg højre klikker på den. Og her får jeg muligheden for at gemme formatet et sted. Og her har jeg så valgt, det er godt nok gået hurtigt, men jeg har en Dropbox. Inde i den har jeg en mappe, der hedder AJ, og her har jeg lavet en mappe, der hedder E-bøger. Det er lige præcis det sted, hvor jeg gerne vil gemme min bog. Så her har jeg valgt den her mappe, og så siger jeg bare vælg mappe. Og nu giver programmet sig til at lægge bogen derover. Og hvis jeg er rigtig heldig, så er den herover nu. Måske ligger den hernede, ja. Vinterbyen. Det næste, der så skal ske, er, at jeg skal ind på min iPad, og her skal jeg have lukket Dropbox-mappen op, og så skal jeg simpelthen have åbnet bogen.